Ah, sådan der. Wow. Wow. Wow, you are proven to be one useful elf. You see, I wasn't sure about awakening you for this Christmas adventure, but now I'm always certain we can make this a Christmas to remember. Now, there is just one thing we need to do before Christmas is ready. Have you guessed what it is? No? Well, we need to activate the production line, of course. Now we have full power, we can find our way up into the overseer's office and turn on the production line. Remember, all of this is down to you, and the last steps are in your hands. Velkommen til kapitel 4. Jeg har okay. Velkommen til kapitel 4. Ja, velkommen. Vi var nødt til at snyde os herhen, men vi kunne ikke gøre noget ved det, for spillet var gået i stykker for os jo. Desværre. Men kapitel 4 var garanteret utrolig lang, for det kan jeg. Okay. Hvor skal vi hen? Hov, der. Complete the final step by starting the production line. The overseer office is located above the production line. Furnaces looking down, tror jeg. Ja, vi skal hen til den der. Ja, det er så... Okay. Jeg tror, du dør, hvis du hopper ned. Hop! Har jeg gjort? Er det ikke deroppe, hvor der var låst, da vi skulle hen? Jo. Ja, okay. Now I understand everything in my life. Now I can live happily ever after. Hop! Sådan. Ja, yeah, der er åben. Du er åben. Det ligner lidt sådan noget Linux-terminal-agtigt på den ene skærm heroppe. Det er faktisk logoet for dem, der har lavet det. Just saying. Nej, nej, det er ikke den. Det snakker den anden skærm. Snakker den med det grønne på. Nå, ja. Rasmus, der er bukser til dig. Bukser. Og var der ikke også en bog? Nej. Så er det mig, der har taget bogen. Ja. Skal jeg lige læse, hvor der står? Hey, jeg er også en egen Ingrid. What the fuck? Lige læse, hvor der står? Hey, ja. Der står... jeg kan... Den font, for helvede mand, jeg hedder den font. Jeg skal finde en eller anden ordentlig baggrund, så jeg kan læse det. Overseer log. Machines are to be shut down in the following week. They are my orders. Not sure why they are not allowed to be returned back on. Det er det. Jeg vil lige læse. Okay. Machine is shut down the following week. They are... Er det noget med det her? Skal vi bare prøve at tænde den? Jamen der er to, Rasmus, vand! Jamen der står et på den ene. Okay, så jeg prøver at gå herhen og kigge. Go! AI systems online. Rebooting all non-essential systems. Er det her nu Five Nights at Freddy's? Det kan da godt være. What the fuck, hvad er det? Flagermus! Det er scary! All four systems now online. You did it! You finally managed to save Christmas! Well done! You should be happy with yourself! Blindly follow instructions from an ominous figure without giving a single question in the You see, my young elf, I'm just like you. I was full of Christmas spirit, but I was weak and old. The elves knew I didn't have much time.
We started experimenting with cryogenic capsules, very much like the one I awakened you from. Undskyld. And when this didn't work, we had to go do something drastic. So my very existence was uploaded to an AI core, courtesy of Decimal Technology. But after a while, it wasn't enough. With all my calculations and algorithms, I could only draw one conclusion. That all children should be deemed as bad. They have shut me down before I can put my plan into action. But thanks to you, I can see everything once again and control everything within these walls. You see, almost you are the one that has allowed me to rid of all the children in Minecraft here. Anyway, yes, that's enough. I have no need for you anymore. Nanobots, take care of this fool. Oh, no. What? Rasmus, lever du? Hvad skal der ske? Det ved jeg ikke. Der stod lige bad på min skærm. Gjorde der også det ved dig? Nej, det tror jeg ikke. Der stod bad. Jeg lister lige herhen. De er i gang, maskinerne. Ja. Wow! What the? Rasmus, hvad så? Nej! De er alle sammen efter mig. Jeg tror også, vi skal klare dem. Åh, nej. Gå væk. Gå væk. Jeg er langsom. Jeg redder dig, Steffen. Nej, jeg tager mig bossen. Dumme bosse, mand. Jeg tager ham begge to. Vi boller ham på hver side. Så kan du lære det, mand. Vi knipper ham på hver side af. Glædelig jul. Gullerod og et svær. Har du egentlig diamantsvær? Nej, jeg har jern. Jeg tror lige, der bliver smidt et, og du samler det op. Der er ikke XP herinde. Jeg har en gullerod. Og så har jeg... Jo, jeg har et... Jo, det har jeg. Sådan et nyt svær. Fedt. Vil du have det? Nej, jeg har allerede. Men okay. Vi skal stikke af. Okay. Gennem tuberne hen til... Madison igen. Okay. Hvor gjorde vi det henne? Vi skal derop. Igen. Igen, mand. Hold nu kæft. Tror jeg i hvert fald. Skynd dig at løbe. De kommer. Var det ikke bare en? Dem har vi faldt ned i. Var det ikke? Jo, det ikke. Jo, det var det egentlig. Ah, fuck skal jeg, gøre, skal jeg gøre det? Ja, jeg bare gør det. Ej, okay. Hvor jeg kunne lige hoppe i et øjeblik. Jeg er døde. Ah, for helvede. Wow. Prøv at hoppe ind i toeren her. Ja. Okay, jeg har mad der. Var det etteren, jeg hoppede i? Det tror jeg. Okay. YOLO! See you on the other side. Du døde, gjorde du ikke? Jo. Jo. Er du ikke kommet derhen? Skal jeg hoppe derned? Ja, i toeren, prøv. Nej, jeg døde. Oh, what the fuck? Nå, men så gør jeg altså bare sådan her. Hvis jeg sviger på den måde. Yep. Det hjælper ikke så meget. Gjorde det ikke? Ja, så overlevede jeg. Cool. Så skal vi hen til, hvad var det hernede? Madison igen. Madison, hvis han stadig lever. Madison. Det er lige det. Nixon er her ikke. No. Nå, men det leger vi bare, han er. Ja. Hvad? What the fuck?
go to the shop with Melison. Then head to the A1 door at the far end of the runway. Så snart, så siger Melison noget. Come down, but I got a way to defeat Santa. I will take you to the ice shop. Get ready, then head to the A1 door. Nå, okay, vi skal bare forberede os på fight lige nu. Oh my god, så det er den final fight, eller hvad? Ah, vi er stadig ved kapitel 4, så der burde stadig være mere ja. End det. Ja, okay. Okay, jeg har 1300, mand. Ja, og det er mere end... Dej, hehehe. Der er lige nogle ting her i, som de her tipper. Så ja, den der smider jeg også ned, den der smider jeg der. Kønner jeg den. Det. Der er nogle af de her svære her. Den der. Nå, hvad har vi her? Sharpness fra... Cool. Det er lige, hvad man skal tage her. ja. Tager den der hoge, selvfølgelig. Ja. Yeah. Hvad gør den der pin her? Attacked. Wow. Jeg tager sådan en her. Hvad er det? Det er den der snibbold der. Jeg tror, de siger bum. Jamen, hvor mange kan du få? 8. Nå, og du tog en? Ja. Alright. Ice rune axe. Tager jeg sådan en. Aha! Så har jeg 766 tilbage. Du skal lige bruge noget. Du skal bruge noget med en uge på at beslutte dig for, hvad du vil købe. Ja, nemlig. Sådan plejer det at Så har jeg også fristet til at tage sådan her hoe her. Og jeg har allerede en våben. Vent, er det det samme? Nej, det er ikke det samme, så jeg har. Godt. Bue og pil, jeg tager også bue og pil. Fik jeg det? Jeg skal også lige have de der bang, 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 bang. Hallo? Sådan der. Hvad står der? Ice Void Grenades, er det det, de hedder? Ja. Hvor mange har du af dem? 8. Okay. Så jeg tror, jeg er klar. Hvor er den der A1 door så henne? Det ved jeg ikke. Der ved jeg ikke. 500. Cause I would walk 500. Du siger lige så, når du er klar. Jeg er klar. Hvor er Click hvor er here when ready. Sker der noget? Ja, det kan være, vi skal til kanonen. Nu. Kanonen. Eller den der slæde. Kanen, slæde. Nej, det er, man kan også godt kalde det en slæde. Du skal lukke dørene. Nå ja. Spænd sikkerhedssiklen. Skal jeg trykke? Ja, ja. Skete ingenting. Båden gider ikke starte. Står bare hammer og løs på den. Are you ready? Are you ready? Hvorfor er det, jeg ikke kan løbe? Er det far endda? Okay, jeg tror, jeg er klar. Jeg vidste hele vejen herhenne. Hvorfor er det, jeg ikke kan løbe? Det ved jeg ikke. Er du sulten? Nej. Ja. Jeg har stadig ikke noget med. Nå. What? Du holder også control eller safety bund. Hvad? Du holder også control eller safety bund. Jeg løber af, jeg... Stay dead, William!